Vi stod jo lige pludselig en dag og faktisk ikke rigtig vidste, hvad vi skulle. Og så havde vi, siden vi startede med at være kærester, snakket om, at det kunne være en sjov idé at føre ud i livet. Og så tænkte vi prøver. Fuck it, vi gør det. Vi skulle have Patricks hårde metalkultur, rockkultur ind i navnet, og så skulle vi have mit det lidt mere bløde fantasy-spekter indover. Og Patrick, han var fandens træt af det her loft, så han foreslog jo, at vi kunne smække nogle troldegrene op eller et eller andet for ligesom at gøre noget anderledes. Ja, og så tror jeg ligesom det der Black Forest, det dukkede op i hovederne på os. Det var sådan ligesom i det her område, vi havde drømt om at ligge, så vi ville ikke rigtig gå på kompromis med det, eller med det. Nu hvor vi egentlig stod og skulle have vores eget, altså så kunne man lige så godt gå over det. Jamen, jeg har jo altid tegnet portrætter, og elsker at lave realisme, men også sådan rigtig meget fantasy. Men det er sådan hovedsageligt black and grey og realisme, jeg laver. Jeg kan fra det sted, jeg kommer fra, også lave new school. Og kan også dække nogle af de der flotte, feminine tatoveringer med blomster og snørkler, snirkler og sommerfugle. Jeg laver old school. Jeg er udlært til at lave old school. Så laver jeg en smule neotraditionel. Har lidt kant, lidt store streger og sådan noget. Jeg ved ikke rigtig, hvad man skal kalde det, for jeg har min egen strege, og altså, man kan godt se, det er mig, der har lavet det, selvom det er traditionelt, eller hvad man vil kalde det. Så er jeg kan også lidt japansk og sådan. Men vi dækker godt og bredt alt. Nej, det skal være et sted, hvor folk kan komme og være glade. Det skal være en stille og rolig forretning, hvor vi sidder hver dag og hygger os. Det skal være en forretning, hvor vi kan være os. Ja. Vi er meget ude i at skabe idéerne fra bunden af. Skabe noget nyt og hjælpe kunden med at få noget, der er unikt. Vi elsker custom-arbejde. Ja. Men vi er stadig også. Ja. Der må godt være plads til et lille kindkys en gang imellem. Kom og besøg os. Vi synes, det bliver spændende. Ja. Det er jo det handler om. Alle er velkommen. Woo!